Skotland. Og så fået presset Lars Plejdrup ud af GF'ernes startopstilling. Helle White på modsatte kant overfor Jan Frederiksen. Godt tilbageløb af Frederikgaard, men gode ting har vi set af Williams, synes jeg. Jesper Sørensen, han er også kommet tilbage i banen og taget fat i bolden og forlagt sig lidt i mellemrummet. Ja, jeg synes, han har fået en rigtig god start faktisk. En af de første berøringer får han spillet fornuftigt videre og deltager godt i spillet. Han gør sig hele tiden spilbar for sine medspillere, når de har bolden. Og god detalje før med en tunnel og et godt spark efterfølgende. Det ser spændende ud for ham. Og duel i går. Til gengæld skæver det her over mod White, der lige nøjagtigt får holdt den inde. Lindqvist, der stod med frem på højre bakken. Og så skal han sparke. Lindqvist, det gør han der. Det er ikke så. Andersson med skiftet over til White. Godt trækker White ind i banen. Gjessing, der er trukket ind. Tid til, man siger, om gassen er ved at gå af hans ballon. Han er også en ung spiller. Stadig kun 23 her, hvor Lucena finder White. God aflevering. Gravlund igen med hovedet, det er Williams, og så er det Isak med, der får sat sig igennem om siden en Randers forsvar, der får sat sig lidt igennem. Jeg synes, de har set noget passiv ud dernede. Gjessing, nyt godt skift over mod White, der holder sin kant rigtig godt. Jan Frederiksen får forstyrret White. Ja, han tør ikke rigtig kort på, men godt, han er hurtig. Så er det godt, god opbakning. Andersson. Kort afspil til Dio Williams. White op i fart. Dio, godt træk der. Hvad så skal vi have? Det vil tage en mål, det skal vi! Dio Williams efter 22 minutter. En super detalje af Liberianeren. Det er fantastisk detalje. Jamen altså, det er et super mål for Dio Williams her. Godt samspil herude med Jeremiah White, men det er super detalje. Den første se afleveringen her, så første berøring. Første gang er god anden, der sætter han Isak med fuldstændig, og sætter han stensikkert ind med højre inderside. Ret godt sammen med den lidt mere flagrende Tidjan Sane, lidt mere offensivt indstillet Tidjan Sane. Ja, det er Dio Williams. Ja, det er hurtigt småting der. Kombinationerne flyder for oceanerne. Og White, der tager den til sig. Ui, vel. En super aktion. Men AGF'erne skal selvfølgelig også passe på, Jesper, ikke at forsøge at padle den her hjem. De skal gå op og være gær, ikke gå efter 2-0-målet. Det er klart, de har spillet en god første halvleg. Det ved de også godt selv. Det vil være dumt at forsøge at lave om på noget af det, de har gjort indtil nu. Lindqvist ind mod Andersson. Og fast. For alt for meget plads. White er trækket udenom Frederiksen, og Jan Frederiksen er ikke langsom. Butch kan samle op. Ja, det er all-in forsvarsspil for Ole Butz, der spiller sig ud af en pressesituation. Det er Williams. Og det gør, at AGF'erne de kan slå kontraangreb her. Nu har de meget plads. Gentempo af White. Williams kommer med. Får den der i medløb. Nu skal han afslutte. Det skal være mål nummer 2. Det er godt kommet ud af